her, det er en produktnyhed. Det er hånddesinfektion på geléform 85%. Det du får her, det er virkelig et kvalitetsprodukt. Det får sig en hel liter, og prisen er virkelig, virkelig god i forhold til, hvad man giver for alle de der små flasker. Du kan selvfølgelig vælge at bruge klaplåget, som den ligesom er født med. Eller også så kan du tilkøbe sådan en pumpe her, som du kan sætte på, og så kan du have den stående som sådan en pumpestation. Eller du kan tilkøbe sådan en lille spray og bruge den med spray. Du kan selvfølgelig også vælge at hælde over på mindre flasker, hvis du synes det. Det jeg vil sige til dig, det er, at det her produkt er fuldstændig fantastisk. Det er helt præcis lige nøjagtigt, sådan som jeg havde håbet på, at det vil blive. Der er ikke så meget at sige andet, end du skal skynde dig at hoppe ind på basicclean.dk, fordi der er det inde, og der kan du købe det, og du kan købe det billigt lige nu. Vi ses. Hej hej!